Fed. Okay. Så hvad hedder det? Ja, vi har været i gang i længere tid. Ja, lang dag. Så der er højere energiniveau lige nu. Hvad har vi været i gang med i dag? Vi startede med en kort gennemgang af, hvad der skete sidste gang. Og gerne til, vi har fundet ud af at prøve at definere, hvad vi tænkte med brainstorm. Og hvad en brainstorm var, og hvad vi tænkte, den skulle specificeres til ned til, fordi sidste gang blev rimelig slagtet af den kære lærer på grund af vores design brief. Det var ikke helt konkret nok. Nej, det var ikke helt konkret nok. Så det har vi taget den her gang, så du er på processen. Snakke meget om processen. Hvad kan vi så videre til? Det ser godt ud. Vi har, vi har også lavet Design Space Team. Ja, det gjorde vi. Og der ud fra det fandt vi ud af, at vi nok skulle ud og kende vores Design Space lidt bedre, både teoretisk, men måske også lidt mere praktisk. Ja. Derudover så har jeg siddet og søgt tekster for at have noget, for at kunne validere nogle af vores antagelser i vores produkt, som vi lige har fundet på. Ja, vores koncept, det blev sådan en der. Der var det. Det viser også. Og her er jeg. Og det viser jo også billederne fra vores ATL-besøg faktisk på magisk vis understøttet til i stor grad vores nuværende produkt. Det var meget heldigt. Der kommer vi med heldigt. Så har vi lavet en Fetchikucha, hvor Søren har været på nogle jeg vil selv sige, rimelig flotte billeder. Jeg er jævnt godt til bryst med i hvert fald, jeg synes de er rigtig fede med vores Konceptet var bare. Ja, meget hurtigt. Også nogle tegninger der, som der har været lækre. Jeg har siddet og lavet nogle animationer og sådan noget hyggeligt. Og det er med, at du er gang med dine tekster. Og så er de stille og roligt færdige med Fetchikuchaen. Og konceptet det er jo også blevet færdiggjort. Så i morgen, der vil færdiggøre vi lige, der er nogle enkelte ting, vi skal høre hjemmefra. Så bliver det lige færdiggjort. Og så bliver det næste bare i slam dumpet. Jeg ved faktisk ikke, hvem har overhovedet blog-opgaven herinde. Har du blog-opgaven? Nice. Ja, det smider. Det er fordi, det er værre. Jeg tror, det er den anden hånd. Virkelig weird det her. Ja, det er det. Det er sådan... Det er spejlvendt. Ja, det er virkelig. Meget andet er der egentlig ikke så meget at sige den her gang. Udover. Præcis.